Hej venner og velkommen til den her video. I dag er vi altså taget til Aarhus hos Kødstadens Burger Joint. Grunden til at jeg har taget kontakt til Burger Joint, det er fordi jeg så spørger Kasper. Han prøvede at lave deres Burger Challenge. De har faktisk ikke serveret den her challenge i lang tid, fordi de fleste de har faktisk ikke kunne spise den op. Så af hvad jeg har hørt fra drengene, så den aldrig blev spist op før. Og i dag der har jeg tænkt mig at prøve at se, om jeg ikke kan gøre det. Dagens gæst, det er selvfølgelig Elias. Det er faktisk... Velkommen til mig. Elias er faktisk min første gæstvenner, og det er fordi, som I nok ved, så konkurrerer mig og Elias i Gemmeland om 250.000. Du blev desværre nummer 3. Jeg blev nummer 3, ja. Så men altså, vi har en god vinder herovre, vil jeg sige. En god vinder. Og nu vil jeg give dig muligheden for, at Elias kan vinde noget. Så hvis du kan spise din burger op, så giver jeg dig 10.000 kroner. Okay. Og vise folk, at det ikke er... 10.000 kroner? 10.000 kroner. Giv du mig 10.000 kroner? Det mener du ikke. Og gør det sådan her, så folk de ved, at det er bestemt ikke løgn. Der er 10.000 kroner her i kontanter. Ej, hvor sindssygt. Hvorfor har du ikke sagt det? Jeg vil lige ved at sige nej til det her. Du skulle da godt lige have sagt, at der var penge, når du ved, så er der altid klar. Det ved du godt. Jeg er en lille det ved du godt jo. Alle har en pris. Men ja, så vi har simpelthen en måde, at jeg vil give det tilbage til Elias. Og så har jeg også tænkt mig på et tidspunkt, hvis Elias klarer det her, så kan jeg faktisk godt finde på, at vi laver noget lignende igen. Måske ikke lige om helt 10.000, men måske... Jo, selvfølgelig. Ja. Like den her video. Like videoen, hvis jeg skal vinde 10.000 mere. Nu vil vi se, om jeg kan vinde de første 10. Ja, så det vil sige, den her burger, jeg vender, den er altså rimelig stor. Jeg har lige hørt fra drengene derude. Vi snakker 8 bøsser. Det er en burger, hvor der er 8 gange 135 grams bøffer i. Det vil sige, det er altså en ordentlig mørkedreng. Med pomfritter med sodavand og det hele. Jeg har 40 minutter til at spise den. Har de sagt, de havde den på 25 minutter dengang, men der er aldrig nogen, der har kunne slå den. Så de har sagt, at vi kunne få 40 minutter, hvis jeg ville. Det er klasse jo. Men prøv at skal jeg spise sådan en burger? Du får ikke helt så stor en burger. Okay, fordi godt. Det kan. Jeg kommer ikke igennem 8 bøffer, bro. Og jeg ved ikke, om jeg kommer igennem. Nej. Så jeg tænker, du skal have en god cheeseburger eller en lækkert med en ekstra bøf i. Lækkert. Det er også lige så meget, for at jeg ikke skal sidde her alene. Det burde jeg godt kunne klare. Jeg siger ja tak. Og på fritter også jo. Ja, jeg siger ja tak. Ja, og hvis du ikke klarer den, så får Elias ikke nogen penge, og så skal han tage toget hjem fra Aarhus. Det havde jeg faktisk ikke lige sagt. Kom med en bøf. Eller en burger. Giv mig det hele. Hvordan har du det med, at du potentielt kan vinde 10.000 lige om lidt? Jeg har det faktisk, jeg vidste ikke, at jeg kunne vinde 10.000. Det har du aldrig sagt jo. Jamen, det var det, der skulle hele video. Du har bare kidnappet mig til Aarhus. Altså, jeg ved ikke engang, hvad vi skulle her, før vi gik herind, så tænker jeg, at det er noget med mad at gøre. Ej, det er altså virkelig spændt på det her. Du sagde også til mig, at jeg ikke må spise frokost. Ja, det må du. Jeg har ikke spist frokost, jeg er ved at dø af sult. Ja, det kan, og jeg har hørt, at du er begyndt at træne nu. Så der er også tidligt op at træne. Gangs, man. Så du har også appetit lige nu. Det er det. Jeg har faktisk været oppe og løbe 5 km, så det passer helt perfekt, vi laver det her. Ærligt, hvis ikke jeg kan klare det her, så bliver jeg virkelig skuffet over mig selv. Ja, det skal du. Nu faktisk i den her video, men jeg vil lige rose det her personale. Det er for nogle cool drenge. Og det er sådan noget, der er en fornøjelse at komme ud til at lave videoer med. Og vi er enige om, der var aldrig nogensinde nogen, der havde spist den her, vel? Der er kommet igennem den. Det er ikke min, den her øl. Nej. Nå, er du klar? Godt. Jeg kommer ikke igennem den der. Nu har vi min burger der, og vi har Elias'. Hvad siger du til din størrelse? Altså, det passer faktisk meget godt med vores to. Ja. Din er lidt større. Altså, den er jo forholdsvis lille i forhold til din. Det er jo ikke, vi snakker jo ikke 8 bøffer herover. Ja, det er jo altså sindssygt, mand. Den er fandme stor. Jeg har aldrig nogensinde set så høj en burger. Det må jeg ærligt sige. Ja, jeg tror, det bliver hissigt. Den er voldsom, den her burger jo. Jeg er lidt nervøs. Det forstår jeg godt. Jamen, jeg starter bare, når du starter. Altså. Ja. Du kører. Du er iskold. Jamen altså, vi kører. Okay, det ser sindssygt ud det her. Men så sker der lige. Jeg starter med en pomfrit, tror jeg. Prøv, du er et møgdyr, du er. Ja. Øj, mand. Jeg har heller ikke fået frokost, så det er bare lækkert der. Spis op, min dreng. Spis op.
Når mor siger, at du kun må få én burger, Så tager du en stor burger. så tager du den her. Men det bliver lige 3 bøffer her. Og det smager godt. Få arbejde, drengen. Den er lidt varm. Lidt varm. Ja. Du er helt rød i hovedet. Du sagde lige, at jeg mærkede, hvor varmt. Altså, der er ikke engang gået 2 minutter endnu, og det virker som om, du er halvfærdig. Det er du ikke. Nej. Ja, skål. Tak for mad. Det er sgu lækkert, det her. Det er den klammeste date, jeg har været ude på. Nå. Du kommer ud til sådan en date, og hende, du skal på date med, hun bare bestiller sådan en burger der. Og bare sidder der. Og lige så stor. Ja, det er så stort. Så plejer Niklas at lave sådan noget redigering, hvor det ryster. For jeg har så mange gange. Bro, du sluger det også. Ej, hvor ser det voldsomt ud herfra, mand. Du spiser, som om du har en pistol på hovedet, jo. Faktisk, da jeg var lille, så jeg synes, det var så sejt, at min far kunne spise så hurtigt. Og jeg tror, det er der, jeg har det fra. Altså, jeg spiste ikke så hurtigt. Undskyld, dreng, men jeg bøvser lige. Han er ulækker, ikke? Fandme ulækker, det der. Klar, du har 45 minutter, og der er gået 4. 4? Hold da kæft. Og Sjællands bund, mand. Det er helt vanvittigt, det der. Det er godt, jeg ikke sidder i fængsel. Det er du næsten færdig. Jeg skal altid være hurtigt. Det skal jeg sikkert love. Jeg skal tage ud. Det er hårdt lige nu. Altså, jeg chiller bare herovre, det vil jeg bare sige. Altså, vi hygger. Kom, jeg er med. Ja, jamen, tak fordi jeg måtte. Det var fandme hyggeligt, det her. Ja. Altså. Jeg føler mig rimelig sikker på det her, vil jeg sige. Men noget jeg vil sige, det er fandme imponerende. Du har formået at spise hele din burger, inden jeg har formået at spise halvdelen af min. Stort set. Kom nu, mand. Kom nu. Du gør godt. Tænk på alle, der har prøvet at styre ned, mand. Tænk på alle, der har smidt dig til. Så vandt jeg jo 250.000. Det er rigtigt. Jeg tænkte, Du bliver ikke færdig med min, jo. Og der bruger jeg jo lige de taktiske aspekter til at snyde Elias til at blive færdig for ham. Det er jeg er den eneste, der kan lave det i Danmark. Det kan være, at jeg også er god til at knippe. Men det er også det eneste andet, jeg kan. Det er det. Det er det. Det er det eneste tidspunkt, hvor det er rigtig godt, du er hurtig, ikke? Det vil jeg. Det er også det andet sted. Det er... Bro, det er vi alle sammen. Altså max 15 sekunder. Jeg kan ikke være. Ja, okay, jeg bare sige max 10 til med. Ja. Hun er heller ikke så tæt. Nej. Nu kravler jeg op ad bjerget. Ja, du kravler med stil. Hvis der andre løber jeg. Jeg vil sige, at det gør det nemmere, at bøffen den sådan lidt som smelter ind i munden på en eller anden måde. Ja. Bøffen den falder bare ned. Når du har spist ost, så får du det lidt specielt. Ja. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Den er hård nu. Undskyld. Ej, hun blev gal hende der. Ja, kan du lide maden, eller hvad? Jo. Jeg tror godt, han kan lide. Jeg tror gerne, han vil have en mere.
nu kører vi lige resten, inden bliver med her. Nu begynder jeg faktisk også at tvivle. Jeg er med. Jeg begynder at få det der nu, hvor sveden, der ikke er der, løber ud af mig. Lige nu har jeg lyst til at ligge i fosterstilling. Det tror jeg godt. Tror du godt, du kan køre hjem? Nej, du har spist for meget, du ikke kører. Du har en promille, der er for højt. Ja. Jeg mister synet som et ræv. Jeg er done! Nej, man skal give et håndtryk, når man har rød. Nej, det gør jeg ikke igen, det der. Jeg har gjort det. Tillykke. Klasse, mand. Jeg er done. Hvad betyder det? Jeg har vundet 10.000, mand. Yes, mand. Så skal bare dig i hus. Og du når i hus, jo. Der er gået 12 minutter. Der er gået 12 minutter. Det er simpelthen, hvis du når at spise det der, inden der er gået et kvarter. Nej. Hvad sker der her, mand? Det er jo, altså... Jeg mener det fra min synsvinkel, ikke også? I ser det fra jeres, men fra min synsvinkel at være her, det er fuldstændig hjernedødt at sidde her og se dig spise. Det er næsten et event for sig selv. Men ud af alle mine, jeg tror det er min video nummer 15, der er det den hyggeligste, jeg har lavet. Fordi du med. Ja, den hyggeligste. Ja. Ja. Kommer lige med lidt jokes. Ej, jeg har det dårligt nu. Så vil jeg bare sige, ikke gør det derhjemme, og jeg begynder lidt at skifte personlighed, men jeg bliver snart med. Hvad så, Squirty Spice? Altså, kan du lide burger, eller hvad? Det ser fandme ikke sådan ud, mand. Ja, okay, det kan man nogle gange slukke med, men jeg kan ikke gå med. Jeg er nu rart, det gør altså, jeg er ret syg. Jeg spiser ikke så meget. Se, så når der ligger sådan også nu, så begynder jeg bare at blive helt puh her. Ja, det forstår jeg godt. Og det er derfor, det skal væk. Bro, du når det fandme inden der er gået et kvarter. Hvis du vidste, hvad du havde været igennem. Altså. Tykke, fede, tykke svin. Tyk. Done. Du er færdig. Vi har mig under et kvarter. Okay, jeg er også skidt. Ej, hvor er du sindssyg. Vil du have en bagel mere? Nej, helt sådan. Jeg faktisk normalt så plejer man at skulle have en dessert, men det der er en anden YouTuber, der gør, så jeg vil ikke stjæle hele hans koncept. Nej. Så og det, jeg kunne jo sagtens, men jeg har sgu ikke lyst. Ej, hvor er du crazy. Du skulle ud af deres fingre, bro. Det sviger. Ej, hvor er det sygt at være vidne til det der. Og det her, det er jo et rigtig godt tip til dig, der har på SU. Jamen, du kan jo spise sådan en her hver dag, og så bare tænke på at betale for mad. Hvis du kan gennemføre, ikke? Ej, hvor er det sindssygt, det her. Ej, det er flot tid. Hold op. Ja, det er virkelig imponerende tid, vil jeg sige. Jeg er fandme blevet god til at slutte. Jeg troede faktisk ikke, at du kunne... Nej, jeg troede ikke, jeg ville klare den nu. Nej, jeg troede faktisk ikke, at du ville klare den. Men du har vundet overlegen jo. Du havde 45 minutter. Du klarede på... Nej, før. Var det før? 40 minutter? Ja, 40 minutter. Hvis det var, det var det, han skriver. Så sagde jeg så, at jeg hørte, at jeres tid var på 25 minutter. Du kan få 40, hvis du vil. Fordi der er ikke nogen, der klarer den. Ja, det er faktisk... Bro, du skal op og hænge jo. Ja, det er 100, det skal jeg. Du er legend hernede jo. Hold op med at sige sådan nogle penge til mig, Elias. Du har flere penge, eller hvad? Jeg vil gerne have lidt flere penge. Hvad siger du med kødet? Jamen, vi står og skærer og hakker det ud selv og vejer det af og presser det selv. Okay, det er faktisk imponerende. Så vi er i hvert fald det eneste burgerbar, der gør det. Okay, det her, venner, det er det, vi har let efter. Det her, det er faktisk det eneste sted nogensinde, der giver en præmie. Det er selvfølgelig, der er altid præmier, når man gør det, hvad? Så det er simpelthen t-shirts. T-shirts. Ej, hvor er det frækt. Vi vil se den på. Det må du vente med. For jeg har så klamme fingre, jeg vil ikke fedte det hele ind. Hold kæft, hvor er den fed. Det er virkelig fedt, Det ved. er hvad? Og der kan se, er der så også en til Elias? Der er også en til Elias. Kom nu, nice, man.
Ej, det er fandme fedt. Det vil jeg faktisk lige rose dem for, at det her det er det første sted, alle steder, jeg har besøgt, hvor de faktisk har en præmie, fordi det gør det altså lidt eksplosivt, at du kommer ind og laver deres challenge. Hvis du ikke er klar, skal man selvfølgelig betale, men det der med, at man får noget mad gratis, samtidig med, at man laver noget, der griner, du får en t-shirt. Altså, fuck det hele. Jeg kan gå på pension nu. Så venner, så blev vi altså færdige med challengen, og jeg vil altså rose det her sted for at kæft. Personal, maden og udfordringen var vanvittig. Så derfor, hvis du er i Aarhus, kig ind forbi Kødstadens Burger Joint. Det var virkelig i orden. Og jeg kan bare se her, at det er kåret til byens bedste i 2023. Og jeg tror også helt sikkert, at Elias han er tilfreds. Så tusind tak, fordi I har set med i den her video. Husk at like og subscribe. Kom med idéer, hvor jeg skal spise næste gang. Endnu en challenge at slå i Mum vs. Mad. Vi ses i næste video.